Danmarks tidligere rolle som kolonimagt har længe været et bredt diskuteret emne, både blandt historikere, politikere og mange andre grupper af befolkningen. Det skyldes til del, at Danmark stadig er i besiddelse af tidligere kolonier, såsom Grønland og Færøerne, der begge ønsker selvstændighed. Ligeledes har debatten fokuseret på hvilket, hvis nogen forpligtelser Danmark har over for de områder og folk, der tidligere var underlagt og udnyttet af Danmarks koloniambitioner. På sit højeste havde Danmark vidtstrakte koloniforbindelser i form af handelsstationer, befæstninger og plantager i Indien, Afrika, Grønland og Karibien. En helt central plads i vores historieopfattelse har de tidligere danske øer i Karibien haft, for selvom de ikke har været dansk i mere end 100 år, er det plantagerne på øerne St. Thomas, St. Jan og St. Croix, der for mange er billedet på dansk kolonihistorie. Mit navn er Magnus. Jeg studerer en kandidat i historie på Aarhus Universitet. Her har jeg speciel interesse for slavehistorie. Jeg har skabt den her video for at give jer et indblik i noget af det, jeg går og arbejder med i min hverdag. Hvis du efter at have set videoen har mere interesse i emnet, har jeg i videobeskrivelsen puttet en litteraturliste, der måske kan være interessant. Nok om det. Lad os udforske emnet dybere. Slaveriet var den vigtigste økonomiske og sociale kraft i de danske kolonier og gennemsyrede samfundet på alle parametre. Det er derfor essentielt at have en forståelse for de mekanismer, slaveriet havde, og her er trekantshandlen en af de vigtigste. De europæiske kolonier, der blev etableret på begge sider af Atlanten i perioden efter år 1500, lagde grunden for udviklingen af en serie af forbundet og gensidigt afhængige handelsruter, trekantsruterne. Et skib på trekantsruten med udspring hjemme i Europa vil generelt sejle syd til Afrikas vestkyst, hvor man ved handelsstationer ville aflæse europæisk producerede varer. Dernæst ville skibet blive fyldt med slaver og sejlet over Atlanten til kolonierne i den nye verden, hvor slaverne enten ville blive solgt på lokale markeder eller sendt videre til andre kolonier. I kolonierne var slavernes hovedopgave dyrkelsen af kostbare råvarer, som sukker, tobak eller bomuld, der kunne sælges tilbage til Europa. Det er dog vigtigt at nævne, at det kolonialistiske system ikke nødvendigvis var bygget på slaveri, og at mange kolonier fortsat eksisterede efter slaveriets ophævelse frem til moderne tid. Kolonialisme som begreb indebærer en uundgåelig udnyttelse af et folk eller et område af en bestemt aktør med økonomisk gevinst som det største mål. Det står derfor klart, at i et givet kolonialistisk system vil der eksistere en eller anden form for ulige magtbalance, der er altafgørende for systemets fortsatte eksistens. Det danske kolonistyre, da denne videos fokus var komplet afhængig af slaveri som den vigtigste handelsvare og den primære arbejdskraft. At besidde kolonier var meget tiltrækkende for mange europæiske nationer, også Danmark i 1600-tallet. Derfor oprettede man i 1671 det Dansk Vestindiske Kompagni, der på kongens vegne fik monopol på dansk handel i Vestindien. Dertil var det dog også vigtigt at faktisk etablere en reel koloni, og der udnævnte man Jørgen Iversen som Dansk Vestindiens første guvernør med ansvaret for at opbygge en koloni. Det blev valgt på St. Thomas, der ligger i de såkaldte Virgin Islands og var egentlig gjort krav på af Storbritannien. Det danske kolonieventyr i Vestindien med Jørgen Iversen i spidsen startede derfor for alvor i 1672, da man gik i land ved den dybe naturhavn, der senere ville blive blandt de største og mest profitable i Karibien, nemlig Charlotte Amalie. Blandt de første opgaver, de nyankomne danskere gik i gang med, var rejsning af et Fort Christian, med udkig ud over havnen. At have et center for magten var altafgørende for størstedelen af datidens kolonier, da det først og fremmest cementerede ejerens kontrol over et bestemt område, både i form af kontrol over områdets befolkning, men også for at vise fremmede magter, at det var os, der ejede det. Ligeledes skabte et magtcenter sikre rammer for f.eks. handel og service. Arbejdet gik dog langsomt i de første år på St. Thomas. Etableringen af en koloni var hårdt arbejde, og størstedelen af kolonisterne døde inden for det første år. Slaver var ikke en faktor i de første år på St. Thomas. Arbejdet blev udført af kolonisterne selv, der hovedsageligt bestod af straffefanger og særvinger, som var altså arbejdere, der havde underskrevet en kontrakt på at arbejde i en bestemt periode. Det viste sig dog hurtigt, at den fra dansk Norge sendte arbejdskraft hverken var stor nok eller stærk nok til at udbygge den her koloni. Det oplagte svar på mangel på arbejdskraften var slaver. Danske købmænd havde allerede etableret handelsrelationer i Guinea-bugten tidligt i det 17. århundrede, og fra 1672 begyndte man derfor at købe slaver til formål at sejle dem over til St. Thomas som arbejdskraft. Efter at man så småt havde fået etableret St. Thomas som en dansk koloni og havde fået udbygget Charlotte Amalie,
begyndte man så småt at lede efter steder, hvor man ellers skulle udvide. Og her var der en helt klar kandidat, nemlig Sankt Jan, der ligger lige i nabolaget. Derfor købte man øen i 1718. Dog er Sankt Jan ikke så spændende for den her video, fordi at det stort set fungerede som en udvidelse af Sankt Thomas. Kigger man på Sankt Thomas og Sankt Jans geografi, er der et meget stort problem, der falder i øjnene, nemlig at øerne er så bakket. Det gør det svært at gro det, som danskerne gerne vil gro, nemlig sukker. Derfor valgte man i 1733 at købe den franske ø St. Croix, der var næsten 3 gange så stor som Sankt Thomas og 4 gange så stor som Sankt Jan. Desuden var øen langt mindre bakket, hvilket gjorde det meget lettere at gro plantager. Men ligesom vi så ved Sankt Thomas, er det svært at lave en ny koloni. Christiansted, der var hovedstaden på St. Croix, voksede meget langsomt i de første år. Vi kan se på kompagniets papir fra 1742, at 7 år efter Christiansteds grundlæggelse bestod byen kun af 23 indbyggere. Vendepunktet for Christiansted ville komme i 1755, efter staten opkøbte kompagniet og selv tog direkte kontrol over kolonierne. Det blev her besluttet at gøre St. Croix til hovedø, og man flyttede regeringen, som tidligere havde ligget på Charlotte Amalie, til Christiansted. Med statens overtagelse af kolonierne begyndte udviklingen i Christiansted for alvor at tage fat. Som nævnt tidligere var befolkningen i byens tidlige år en særdeles lille. I 1750'erne voksede byen voldsomt. Befolkningen i Christiansted var i 1753, altså lige før ejerskiftet, omkring 1100. Et tal, der ville blive fordoblet på bare 5 år til 2175 i 1758. Sammenligner man det med Sankt Thomas' befolkning omkring samtidig, lå den på 4.412 i 1755. Det her giver et stærkt indtryk af hastigheden, hvormed Christiansted voksede i perioden. Demografien i Christiansted var, som den også var tilfældet i Charlotte Amalie, domineret af slaver og ikke danske hvide. Størstedelen af kolonisterne på øen var hollændere og englænder, hvilket også var afspejlet i hverdags- og handelssproget på øerne, der var hollandsk. Den danske del af befolkningen bestod overvejende af funktionærer og militærmænd samt deres familier. Christiansted havde overordnet en meget anderledes funktion i lokalsamfundet på øen, end Charlotte Amalie havde på St. Thomas. På St. Croix var byernes rolle først og fremmest at danne ramme for den altafgørende plantageøkonomi. Det var i byerne, man handlede alt eksport med varer, plantagerne producerede, samt hvor plantagerne og deres indbyggere fik vigtige varer som mad, hvilket øen ikke selv producerede nok af på grund af ubalancen skabt af den dominerende sukkerproduktion. Charlotte Amalies vigtigste rolle var som handelscentrum for Dansk Vestindien, samt store dele af Karibien. Hvordan byen blev så vigtig handelsmæssigt skal i høj grad forklares i den bredere politiske og økonomiske kontekst i tiden. 1700-tallet var en svær tid for mange kolonier i Amerika, hvor skiftende stormagter kæmpede med og imod hinanden over kontrol over de dyrebare kolonier. En sådan stormagtskamp var Syvårskrigen. Mange europæiske lande var involveret, men de 2 ledende var Storbritannien og Frankrig. Vigtigt i dansk vestindisk kontekst var, at Danmark-Norge førte en neutralitetspolitik og derfor ikke blev inddraget i konflikten. Status som neutral havn under Syvårskrigen øgede skibstrafikken markant og resulterede i en særdeles produktiv periode i øens handel. En del af stigningen i den handel, Charlotte Amalie oplevede i perioden, kan tilskrives de lokale embedsmænd på øerne. Som det også var tilfældet på St. Croix, blev regler og love fra København ofte tilsidesat. Dog har krige en tendens til ikke at vare for evigt. I 1763 sluttede Syvårskrigen. Fredsaftalen, der resulterede i store tab af fransk land i Amerika, ændrede magtbalancen i den nye verden. Tilbage stod Storbritannien som den næsten ubestridte stormagt på fastlandet, såvel som i Karibien. For Charlotte Amalie betød fredsaftalen, at man gik en usikker tid i møde. Uden fordelen at være en vigtig neutral havn, havde købmand ikke samme incitament til at bruge havnen, hverken som endestation eller som transithavn. For at prøve at lindre de medfølgende økonomiske problemer og igen skaffe store mængder af handelsskibe til St. Thomas, valgte man at gennemføre en forordning i 1764 for at gøre havnen Charlotte Amalie til en frihavn. En frihavn kan beskrives som et havneområde, der ikke betragtes som værende en del af det resterende almindelige toldberettigede territorie.
Det vil sige, at ankommende skibe til Charlotte Amalie efter 1764 ikke skulle betale told af deres last. Tanken bag en frihavn var, at man gennem de højere økonomiske aktiviteter, der blev skabt af en toldfri zone, skabte større profit, end den man mistede ved at opkræve told. Indtil videre har jeg ikke diskuteret, hvilken form for handel, der blev drevet gennem havnen i Charlotte Amalie. Ikke overraskende fremgår det, at en meget stor del af handelen var i slaver. Charlotte Amalies status som frihavn skal derfor ses som et led i den danske lovgivningsplan om at omdanne Sankt Thomas og Sankt Jan til et betydeligt slavemarked, der kunne supplere Sankt Croix med den nødvendige mængde slaver, det krævede for at opbygge og vedligeholde plantageøkonomien. Det belyses blandt andet af en forordning fra den 22. april 1767, der fritog slaver import af danske skibe fra told, så længe at de brugte de danske ord øer. For fremmede skibe var det omvendt. Slaverne var toldfri, så længe de blev reeksporteret igen. Denne detalje giver et indblik i de forskellige roller havnen Charlotte Amalie spillede i den lokale og internationale handel. Denne forskel kan tydeligt ses i kilderne. Det er f.eks. evident i oversigten over slaveimporten til Sankt Croix, der viser, at en betydelig del af slaveimporten til øen var fra andre vestindiske øer. Eksempelvis blev der i 1767 importeret 1481 slaver i Christiansted, hvor 1119 var fra Vestindien. Det bør dog også nævnes, at antallet og rationen af slaver importeret fra andre steder i Vestindien varierede meget fra år til år, ligesom antallet af slaver, der kom direkte fra Afrika, også gjorde det. Den største aktivitet på det danske slavemarked skete i perioden omkring forbuddet mod den transatlantiske slavehandel, altså perioden 1792 til 1803. Her står Charlotte Amalie klart frem som transithavn for slaveskibe. I perioden blev der handlet med omkring 19.437 slaver. For at give lidt kontekst blev der i perioden 1789 til 1802 eksporteret kun omkring 3.414 slaver fra Christiansted. De tal vidner om en massiv slavehandel på Charlotte Amalie i slutningen af 1700-tallet. Det bekræfter igen Charlotte Amalies vigtige rolle i international handel, mens Christiansted fortsat fungerede mere lokalt og nationalt. Sideløbende med slavehandlen har mange andre varer også været igennem havnen i Charlotte Amalie, f.eks. som udskibningshavn for koloniprodukter, der skulle sendes tilbage til Europa. De danske skibes og havnens status som neutral var derfor særdeles gavnlig for den danske handel, der tiltrækte mange handelsmænd fra andre lande, som brugte Dannebrog som et såkaldt flag of opportunity til at opnå bedre handelsforhold. Den gunstige handel fortsatte under andre krige, som f.eks. den amerikanske uafhængighedskrig fra 1775 til 1782. Gennem denne periode voksede Charlotte Amalie og Danmarks rigdom, men denne guldalder for dansk handel fik en brat ende omkring århundredeskiftet. Kolonierne, der har været fokuset for denne video, blev gennem det 18. århundrede bygget med nedslidende arbejde under de mest kummerlige forhold af slaverne på øerne. Hele samfundsordenen var bygget på det syn, at sorte mennesker var usiviliserede barbarer, og at den tortur og nedgørelse, man konstant udsatte dem for, var en helt naturlig del af livet. Denne indstilling herskede gennem størstedelen af tidsperioden, ikke bare i Danmark, men også andre europæiske nationer. Der begyndte man dog at se en ændring i slutningen af århundredet. Blandt europæerne bredte der sig et mere humant syn på slaverne og de forhold, de levede under. Kunne man i denne nye zeitgeist, der hurtigt spredte nye idéer omkring menneskers natur, religion, politik osv. acceptere, at man holdt andre mennesker fanget på så afskyelig en måde? Denne diskussion voksede gennem 1780'erne og kulminerede i, at en kongelig kommission i 1791 foreslog at afskaffe slavehandlen i de danske kolonier. At forbuddet mod slavehandlen var et rent produkt af et ændret syn på slaverne, skal der dog i mellemtiden sås tvivl om. Tværtimod var forbuddet nærmere en kalkulering fra dansk side, der ønskede at komme i forkøbet af et forventet britisk forbud. Derved ville man sikre at være økonomisk klar på omvæltningen ved at have en slavebefolkning, der var i stand til at vedligeholde sig selv. Dette ses også i perioden frem til forbuddet trådte i kraft, var den mest produktive på den danske trekantsrute. Selve slaveriet ville fortsætte med at være ryggraden af den vestindiske økonomi frem til 1848, hvor generalguvernør Peter von Scholten frigav alle slaverne efter frygt for oprør. 174 år efter de første slaver først blev ført til de danske øer.